Jeg tror ikke, jeg har været på noget. Yes! Den der skarvehjulkalender, vi købte til deling i lejligheden. Rent hypotetisk. Hvis vi vinder noget på det. Hvordan var det, vi aftalte, vi gjorde det så? Ja, så deler vi gevinsten lige lidt imellem os. Eller... Altså, har vi vundet, eller hvad? Nej. Har du skrabet julekalenderen færdig? Nej, altså jeg ved slet ikke, hvor den er henne. Du står midten i hånden. Gør det. Og det der skrabefnuller nede på bukserne. Hvor meget har vi vundet? Jeg tror ikke, vi har. Jeg kører jeg ud af kalenderen. Hvad? Så den kører min. Så får I 50 kroner. Nej, jeg vil gerne lige se kalenderen. Ja, må vi se? Så vil jeg gerne. Nej, så har jeg købt. Hvorfor lugter den så? Ned i bukserne. Hvor meget har vi vundet? Ja. Det vigtigste er jo, at vi har vundet et venskab. Mener du? Hvor meget skal jeg have for at lukke røven? Du kan ikke vinde 1 million på det. Det står lige der, skarp og vinde op til 1 million kroner. Wow. Altså, hvad er du ved at købe lige nu? Så er bare en rejse. Eller... Hva? Nej. Skal du rejse? Nej. Jeg kan lægge hånden på Bibelen, og så kan jeg svæve. Jeg har ikke tænkt mig at stikke af med nogen gevinst. Det er en kogebog, står med Andreas. Er det det? Ja. Jeg kunne ikke lige finde Bibelen. Men jeg kan svæve på... Der står mindst 5 bibler over i den region. Så, værsgo. Og vafler. Ja. Så svæv. Skal jeg ikke prøve at se, hvordan I skriver jeres navn i? Nå, lige det der felt, hvor der står underskrift. Yes, bare lige prøv lige at skrive jeres navn. Du skal på, hvordan jeres navn. Jeg fraskriver mig hermed retten til at modtage min del af eventuelt gevinst. Hvis du vil skrive under på det her, så køber jeg en rigtig PlayStation til. Så behøver jeg ikke sidde og lade som om, det er der styrer kender den type. Det er os, der styrer. Det. Altså, hvordan vil du ellers forklare, at Flemming Møldrup gætter præcis det, vi trykker på? I får 10.000 værd, og så glemmer I alt om det her. Den er jo mere værd end det, så. Nej, fordi der er ingen gevinst på den her, siger. Det er jo fordi, han gætter forkert. Og så gætter I tilfældigvis også forkert hver eneste gang. Sådan. Du har rent faktisk overført 10.000 til mig. Og så vil jeg hellere køre mere brok. Spiller I også hammerslag nu? Vi spiller også hammerslag. Hvor vil I se den? Nej, jo. Nu skal jeg se den der. Vi har ikke vundet en skid. Ja, der er 9 juletræer. Der skal være 10, før man vinder noget. Vi har ikke engang vundet en 50'er. Hvad? Ja, altså det var jo sådan set også det, du sagde, men ja. Vi har ikke vundet. Jeg er nødt til lige afbestille. Jeg skal lige ovnen noget herinde. Der er der 10 juletræer. Ja, det behøver han jo ikke at vide. Så deler vi 50-50 en halv mil til hver. Så vi har råd til en expansion pack, hvor man giver Flemming Møldrup på. Yes, kæft og fedt. Det er pisse irriterende.